Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede. Den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den
den vil jeg glæde mig til. Og Stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker Stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Stenen kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så Stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger så nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer Stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil Stenen meget gerne gøre. Så hun tager Stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og Stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i Stenen. Lige så snart hun rører Stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så Stenen virker for hende. Så Stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år og har ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger Stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger Stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte.
fortsætte med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal man ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting. Ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske. Og den tænker, jeg er så unik. Hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse
Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt. For mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Stenen kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år har ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før.
Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte. Fortsæt med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting. Ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske. Og den tænker, jeg er så unik. Hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig,
at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og lægger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form.
Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år at have ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte. Fortsæt med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal måske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen?
Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger så nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen.
Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen. Og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år og har ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig
Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen, og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm for børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barn i glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned
i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt, og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år at have ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt. Til noget, den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte. Fortsæt med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af.
Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede. Den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm for børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og lægger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage.
Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år at have ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte. Fortsæt med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad.
Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede og varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltroen til, at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt for mange milliarder år siden. Og nu pludselig
er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen, begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år og har ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt. Til noget, den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole.
Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være. Godnat og sov godt. Der var engang en lille sten. Den lå på stranden og slappede af. Den lå og kiggede ud på alle de mennesker, som gik rundt på stranden. Der var nogen, der badede. Andre lå og solede sig. Det var en dejlig varm dag. Midt på eftermiddagen. Den kunne mærke, hvordan solen varmede, den glød op. Den varmede. Og stenen nød at få al den gode energi fra solen. Den lå og slappede af. Og bare nød. Pludselig kommer 2 børn gående. De kommer tættere og tættere på stenen. Stenen bliver nysgerrig. Det er ikke så tit, at folk kommer så tæt på der, hvor den ligger. Børnene går helt hen til stenen. Og nu bliver stenen samlet op. Spændende, tænker stenen. Hvad skal mon ske? En lille dreng og en lille pige har fået øje på stenen. De synes, den er smuk. Den er unik. Stenen har et glimt over sig, som fanger deres blik. Pigen får lov til at tage stenen med sig. Stenen ligger nu og nysgerrig. Hvad skal der ske? Den har ligget her i så mange år, uden nogen har flyttet på den. Hvad skal der ske? Hvor skal den hen? Og hvad skal den bruges til? Pigen og drengen går over imod deres forældre og viser stolt den smukke sten frem. Stenen er stolt af at blive vist frem. Den synes jo også, at den er en smuk, unik ting, ligesom du er. Stenen bliver nu lagt ned i en taske, og den tænker, jeg er så unik, hvorfor skal jeg gemmes væk? Men den fornemmer, at der begynder at ske noget. Tasken bevæger sig. Og nu går pigen med sin taske. De er på vej hjemad. Hjem til dem selv. Stenen føler sig heldig, at nogen har syntes, den var så unik, at den skulle tages med. Så den slapper helt af og har tiltro til,
at den vej, at tingene går, er den rigtige vej for den. Der går lidt tid, lidt transport, og nu kan den høre, at de går ind i en hoveddør. Døren smækker. En masse larm fra børnene leger, og forældrene går ind i deres køkken. Stenen ligger stadig i tasken og afventer, hvad der skal ske. Pludselig er der en, der tager fat i tasken. Det er den lille pige. Hun tager fat i tasken og åbner op til der, hvor stenen er blevet lagt. Stenen bliver taget op og bliver taget med op på et værelse. Stenen synes, det er spændende. Den har jo aldrig været sådan et sted før. Den har aldrig været på et værelse. Den har ligget ude i naturen, siden den blev skabt. For mange milliarder år siden. Og nu pludselig er den i et værelse hos den lille søde pige. Hvad skal den bruges til? Tænker den. Den lille pige tager stenen med over til sin seng og ligger den ved siden af sengen og fortæller stenen: du er min nye drømmesten. Du skal hjælpe mig med at fange mine drømme, når jeg sover. Stenen tænker: det var da en unik og speciel opgave. Den vil jeg glæde mig til. Og stenen bliver liggende i sengen og venter på, at pigen kommer tilbage. Det er et dejligt værelse, pigen har, tænker stenen. En dejlig energi af barnlig glæde. Og der er bare så god energi på et børneværelse. Den kan mærke, hvordan at alt omkring den er i harmoni. Der har været så meget glæde på dette værelse. Så mange sjove lege er blevet leget. Sten kan mærke alt, hvad der foregår omkring den, og hvad der har foregået. Det kan alle sten, du finder i naturen. Så stenen nyder sit nye sted at være. Og pigen kommer ind på værelset igen. Det vil være sengetid. Stenen glæder sig til at skal hjælpe den lille pige. Pigen ligger sig nu ned i sengen, og faren og moren siger godnat. Pigen krammer stenen og fortæller den, at den skal hjælpe hende i nat. Det vil stenen meget gerne gøre. Så hun tager stenen og lægger den under hovedpuden. Der ligger den rigtig fint, dejligt varmt. Og den fornemmer nu, at pigen falder i søvn. Stenen kan mærke, at den bliver opslugt i pigens drømmeverden. Den kan se, at pigen drømmer om, at hun er tilbage på stranden og leger. Hun leger og bygger sandslotte og bader, spiser is. Alle de dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Stenen ser med på det hele. Hvordan pigen løber og griner sammen med sin bror. Og spiller lidt fodbold sammen med nogen, hun ikke kender. En masse lege og en masse sjov. En masse glæde. Pigen drømmer det samme igen og igen. For når folk sover, drømmer de den samme drøm flere gange, uden de kan huske det. Stenen nyder at være en tur i drømmeland. Natten er ved at gå på held, og pigen er klar til at vågne. Og stenen kommer tilbage til sig selv i sin faste form. Pigen vågner op og tager fat i stenen. Lige så snart hun rører stenen,
begynder hun at kunne huske, hvad hun drømte, da hun sov. Så stenen virker for hende. Så stenen bliver en hukommelse for, hvad hun har drømt. Så hver gang hun vågner, kan hun tage fat i den lille smukke sten og mærke, hvad hun har drømt sidst hun drømte. Stenen føler sig unik og smuk. Den har gjort sin opgave, den skulle. Og den nyder det. Den nyder efter så mange tusind år at have ligget og nyt stranden og nyt solen, at den nu bliver brugt til noget nyt, til noget den ikke havde prøvet før. Den er meget taknemmelig for, at den får lov at være en del af hendes liv. Pigen skal nu til at rejse sig og skal i skole. Så hun lægger stenen i vindueskarmen. For pigen ved godt, at sten og krystaller har brug for sollys for at lade op, for at være klar igen. Så hun lægger stenen i sit vindue, hvor solen kan skinne på stenen, og stenen kan komme i balance og få ny energi. Stenen ligger nu og nyder solen og glæder sig til at fortsætte med at hjælpe der, hvor den nu er. Den er så glad. Livet er en leg, synes den. Og det skal det fortsætte med at være.